Godmorgen og velkommen til dag 4 hernede fra Krabia. Først og fremmest så må I undskylde, hvis jeg ser lidt træt ud, men jeg er simpelthen lige vågnet, og det er nok også derfor, jeg lige mumler lidt. Men jeg har så simpelthen tænkt mig at starte den her video med at prank momme. Momme her ligger og sover lige nu, og jeg har den her fulde flaske vand, som der er stået i køleskabet hele natten, så den er røvkold, og den vil jeg så simpelthen gå ind og hælde på momme. Hvad fuck har du gang i? Prank, bro! Come on! Hvad helvede sker der? Det er jo ikke bare lidt det der, det er jo fucking meget. Hvad? Skynd dig lige at give den her video kæmpe stort like, og husk også at subscribe, hvis du endnu ikke har gjort det. Hvis du altså støtter mig, og at synes det her, det var en vanvittig prank. Vi har PT store problemer her, fordi B han skar sig i går på en koral ude i vandet, da vi var ude at dykke. Og nu har han lige fundet ud af, han har en mini sten oppe i foden, som der sidder der. B, du kan sgu da ikke lukke den med sæb. Yeah. Det er sat noget med forskyret, det må jeg dæmme med at sige. Men ja, jeg siger bare godt, det ikke er mig. Jeg kan slet ikke sådan noget med, hvis man har en rift, og der så sidder en sten oppe i den rift, og man så skal bruge en pincet til at få den ud af den rift oppe i foden. Prøv lige at forestille jer, hvor ondt det må gøre. Oh, jeg får helt ondt bare at tænke. Men B, han er sgu så hårdfør. Det ser heller ikke ud af meget, men det gør ondt. Det er lækkert. Derudover så skal vi også lige nu over lege nogle knaller der. Mens vi gør det, så har vi lige hurtigt sat vores drone ind i køleren her, for simpelthen lige at køle den ned. Den overpeder fuldstændig ud i varmen her, så der har står den sgu lige. Du er stadig i gang med den forbinding, B. For satan, det er ikke godt. Og hvis I ser med derhjemme Kaspers familie, han er okay. Bare rolig, han er okay. Det her, det er det mest vilde, jeg nogensinde har prøvet. Den mest vilde kulturelle oplevelse. Det er sindssygt det her. Jeg går over for at bestille de der to, eller lege de der to scooter der, mens mormand stadig sidder over i vores hus. Og lige efter at have leget den, så sidder hele personalet ude i lobbyen og sidder og spiser frokost. De har lavet alle mulige sådan små tegretter. Så er der en skål med ris, og der er en skål med noget indbagt kyllinger, der er noget med noget flæskesvær åbenbart, og alt muligt andet lækkert og noget spicy noget. Og der er jo ingen af dem, der kan snakke engelsk, men så begynder de bare at pege ned på risskålen og gør sådan med hænderne, som om, at så skal jeg bare selv tage noget at spise. Oh, hello! Jamen, så sidder vi simpelthen her og spiser tegnet, når man spiser med fingrene hernede. Det er simpelthen så hyggeligt, det her. Mm. Og de synes, det er lidt sjovt, at vi skal smage det stærk mad, fordi de elsker det jo. I mean, it is really good. It's so good. Oh. Ej, hvor det lækkert. Ja. Og der har vi noget spicy noget. Der har vi sådan nogle ruller og noget kylling. Ja, men det er virkelig, virkelig lækkert. Thank you very much. Thank you, thank you. Men maden den er virkelig, virkelig stærk, men det smager super godt. My funk. Really, så fik vi simpelthen lige spist frokost her med alle tegerne, de var simpelthen så søde. Det var utroligt, utroligt, utroligt lækkert. Min mave den er godt og grundigt fuld. Men nu har vi altså fået fat i de her hjelmbe. Og så skal vi bare ud på scooterne og så afsted til et eller andet tempel, som vi har besluttet os for at køre hen til. Så lad os bare komme ud på vejen. På knallerten i kvarteren nu, og i baggrunden kan vi altså nu begynde at fornemme Tiger Cave Temple. Det er hele vejen deroppe, hvor Kasper og jeg vi altså skal gå. Vi ankommer om cirka 5 minutter, men det bliver da røvhårdt, men virkelig også et smukt udsigt, når vi endelig kommer op på toppen. Der er de der 12-1300 sten deroppe, men skal vi ikke bare til at komme deroppe nu? Så står vi simpelthen her for foden af templet deroppe, og vi har lige købt en is, fordi der er simpelthen alt for varmt. Vi har også valgt den varmeste der at gøre det på, og så er klokken den er 1, så der er bare mega varmt lige nu. Vi mødte lige nogle englænder lige før, og så spurgte vi, om de havde været deroppe, og de sagde, de var gået cirka en tredjedel op, og så er de opgivet, fordi der simpelthen var så varmt, og det simpelthen var for hårdt. Men vi regner med at klare det hele, fordi nu har vi is, der har kølet os ned. Så fandt vi os frem til starten her af trappen, og der er 1237 trin, som der står, og vi kan se starten af trappen der, så går det altså bare direkte op i himlen. Paludover, han har fundet sig selv en plads i skyggen og forbereder sig mentalt på at gå de her 1237 trin derop. Kan du klare det? Det her, det er allerede røvhårdt. Prøv lige at se, vi har knap nok taget 30 trin, og det er allerede forfærdeligt. Jeg koger inderligt, men mamma han må have det endnu hårdt. Det må slet ikke være sjovt at ramme lige nu. Men jeg lader os bare komme videre op af de her små trin. Ja. Så var det sgu de første 60 trin. Og nu vil jeg fandme at smide trøjen, fordi det her, det er alt for hårdt. Holy, holy.
Ej, hvor er jeg træt. Det gad med lov for, det er sandt og underligt. Her halvvejs op, så har vi med mig lige fundet en hund, som der var på vej ned. Hvad fanden hedder en hund lave op på toppen af det her skaletempel? Det er jo tigertempel. Det er sandt nemt for skør. Der går nogle kineser derop. De kæmper sat ned med os. Det kan jeg dele med sig. Hold det op. Men B, skal vi ikke næsten bare tage ham toppen? Vi skal bare derop hurtigst muligt. Lad os. Nu er Dalm ikke langt til toppen. Under 200 trin tilbage. Det er nemlig dejligt. Vi nyder liv her i Thailand. Det er skønt. Fint, så klarer vi det nemlig. Så kommer vi op på toppen. Folk får en god tur. Inden vi kan nyde udsigten, så skal vi helt være. Vi fandt lige ud af, at det også var sådan et lille sted her, hvor man kunne gå op ovenpå, og det er heroppe den sådan kæmpe Buddha-statue er, som... The big one, they call it. Som man simpelthen kan komme op og tilbede, eller jeg ved ikke, hvad de laver, men det er i hvert fald rigtig, rigtig flot heroppe. Hvis jeg skulle være helt ærlig, så tror jeg faktisk, de fleste de kun kommer herop for at se udsigten. Der er nok ikke så mange, der kommer op for at se ham der, Buddha der. Der var en, der fik taget et billede med ham, men ellers ja, udsigten den er i hvert fald rigtig, rigtig flot. Der er i hvert fald rigtig smukt heroppe. Og vi har delt også fået taget et vanvittigt fedt billede til vores fælles Instagram, så der er altså link til det direkte ned i beskrivelsen, så hop lige ind og tjek det ud og smid et lille follow. Og jeg vil sige, nu når man lige kommer herude på kanten her, så får man også en lille smule højdeskræk. Prøv lige at overveje, hvis det her lige knækker. Det er jo ikke sådan særlig meget, vi står på egentlig. Jeg tænker bungee jump. Nu er vi her jo. Og vi har selv gået herop. Det kunne dele med at være et billigt jump i bunk, hvis vi bare havde en masse elastikker. Færdig, hvad skal vi sige? Hvis vi rammer 500 likes, bungee jumper du så? Jeg skulle da ikke her, men... Nej, men altså... Hvis jeg skal bungee jump et sted her på den her tur, så skal vi i hvert fald ramme 2000 likes, det kan jeg sige. Seriøst, gå lige ned og smid et like, så det gider jeg eddermame. For jeg gider simpelthen ikke at bungee jump. Det er også røvdyrt, så skal jeg med 3.500 eller sådan noget. Smid de likes, 2000 likes. Nu har du lovet det. Okay så. Men nu tror jeg simpelthen også bare, at vi vil tage nedad og så tilbage til hotellet. Så kom vi simpelthen tilbage på hotellet her efter en tur til Tiger Cave-templet. Og på vejen, der fik vi en idé, fordi det er simpelthen vores sidste nat her på, jamen resortet er det egentlig. Og derfor så tænkte vi, at i nat der sætter vi simpelthen væk ud til klokken 3, fordi vi skal simpelthen over og natbade. Det skulle da ikke prøve før, det kan vi sgu lige så godt gøre. Nu er det sidste nat, så vi kan alligevel ikke blive smidt ud af hotellet. Eller jo, det kan vi godt, men vi forlader alligevel hotellet i morgen. Det er rigtigt, vi skal alligevel op klokken 6 eller sådan noget for med en bus. Så derfor så skal vi simpelthen op i den pool, som normalt lukker klokken 8. Sætter et vækord rigtig tidligt. Jamen, vi ses en gang i nat. Så er vi altså lige kommet over til poolen nu. Og som I kan se, der er ingen mennesker. Jeg ved ikke, hvad vi har gang i. Lige derinde bagved, der er receptionen, som har døgnåben. Tror vi i hvert fald. Så der er nok nogen derinde, så vi skal være lidt stille. Jeg tror, de kommer. Jeg ved det ikke. Altså, vi skal ikke på næsken. Jeg gider ikke engang for helvede at bade, B. Jeg gider ikke bade. Jo. Jeg synes ikke, det er sjovt alligevel, for at være helt ærlig. Jeg har taget et lys med i den her, så I kan se mig, hvis det ikke lige var mørkt, der var. Skal vi ikke bare sige, let's go. Bombe. Det her er det skide sjovt. Skal vi lige prøve at lave lidt sjov med den? Det lyder ligesom sådan nogle aber. Det var sgu aldrig troet, at jeg skulle lægge ligesom en abe her kl. 3 om natten. Det virker ikke rigtig til, at der kommer nogen. Men vi kan da godt prøve at få nogen herhen ved. Nu vil vi lige hurtigt demonstrere, hvordan en hvalros ligesom agerer om natten. Fuck. Jeg står for koldt ud. Min hoved. Is it okay to bath now? Hvor er det dejligt. Nu skal jeg spare til op herfra, for vi har faktisk også en bus, vi skal nå. Har vi sagt nogle gange, prøv lige at se deres lunde. Excuse me. So sorry, sir, right now our swimming pool is closed. Hvad er det? Come on. What? Oh! So sorry, right now our swimming pool already closed. Then I will go back and sleep. Okay, I'm really, really tired. I think I have, you know, walked in sleep. Gået i søvne. I have walked and sleep to the pool. Now I'm sleeping again. Det der, det er det mest pinlige, jeg nogensinde har prøvet. Du kan sgu ikke sige, du går i søvne. Det gjorde jeg fandme. Hold kæft, jeg var træt der på det her tidspunkt. Jeg er så ballet nu, mand. Jeg skal hjem og sove. Jamen, vi skal med bussen nu.
Vi skal simpelthen med bussen til en ny ø her i Thailand, og derfor så synes jeg lige, at I skal gå ind og subscribe, hvis I glæder jer til videoer derfra. Hey, de skal gå ind og subscribe, hvis de synes, det jeg gjorde, det var for sindssygt, for det gør jeg endelig aldrig igen for at skælde ud af en thai, og hun smadrer fandme i fiksen næste gang. Men egentlig så vil vi også bare til at slutte af for den her video, så hvis I kunne lide, må I gerne smide et kæmpe, kæmpe like. Jeg synes i hvert fald, det var mega... jeg synes faktisk, det var pinligt. Ja, subscribe, hvis I vil se mere for os, fordi som sagt, der kommer en masse flere rejseblogs. Det er kun lige startet turen. Det er lidt sindssygt at tænke på, men altså... Og ellers er der ikke andet for end bare at sige, vi ses i vores næste video. Adi, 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 adi. Yes.